livet omkring i stadion. Sponsor, hvordan skaffer du dem? Det gør man på mange måder. Vi faciliterer selv et netværk, det vil sige, at vi vil gerne have, at folk handler med hinanden. Det bruger vi også selv. Så hvordan er arbejdstiden så på sådan et job her? Hvis man skal sige det kort, så er det, at vi har ikke rigtig nogen faste arbejdstid. Vi har selvfølgelig også nogle kampe, som er en stor del af vores netværk. De ligger typisk på fredag aften. Så på en kampdag har man typisk en arbejdsdag på 16 timer. Er der meget pres på, når man arbejder sådan herude? I vores forretning her, hvor vi har en omsætning på, alt afhængig af hvordan det går ishockeymæssigt, men der ligger vi et sted mellem 12 og 14 millioner. Når de 10 af dem kommer fra sponsorer, så er der pres på. Hvad gør det ekstra specielt at arbejde herude? Stemningen herude er altid specielt på kampdag, fordi der er rigtig mange frivillige indenover, der er rigtig meget personale indenover, og så kan man sige, at vores vigtigste aktiv, det er hockeyholdet, og at når de vinder. Så det er meget specielt, når man er her, og alt det forretningsmæssige går op i en højere enhed, fordi vi vinder ned på isen. Den der glæde ved at have noget fælles at gå op i, den tror jeg ikke, man har på andre arbejdspladser. Hvad er stor kapaciteten på tilskuerpladsen inde i selve stadionhallen? Når vi har udsolgt, så kan vi have 3280 mennesker. Hvordan er det set i forhold til de andre haller, f.eks. Sønderjyske og Aalborg? Sønderjyske ligger nede i Vojens, der ligger lige omkring de 5.000, når de har udsolgt. Og Aalborg er nogenlunde det tilsvarende. Hvilke andre arrangementer i hallen er der, udover ishockey? Jamen altså, vi leger os ind i de her faciliteter, der er her i stadion via kommunen. Og i hallerne her er der også der er offentlig skøjteløb. Vi har PMP-arrangementer, hvor man selv kan komme og spille ishockey. Skøjtedisco. Der er kun skøjteløb også. Men mange tak for det. Velkommen. Hvor mange gange træner I om ugen, når I træner i klub? En gang om dagen, ja. Og så er det hver dag. Hvad så med, når I er med landsholdet? Så er det meget to gange om dagen. Typisk to gange om dagen. To træningspas og et fyspas her, ikke? Ja. Til den her VM-camp, så går de også ned på et ispas om dagen. Men lige i starten her, så er det for at få os kørt igennem, så vi kan komme lidt i form. Hvor lang tid har I fra I kommer med landsholdet til I skal spille den første kamp normalt? Normalvis. Jamen, i år der havde vi faktisk kun en uge, så var vi afsted til Frankrig. Så vi blev kørt igennem i en uges tid, og så tog vi afsted til Frankrig og spillede to testkampe. Martin, hvad betyder det noget ekstra for dig at spille her i Odense landshold, nu når du spiller normalt også? Ja, helt klart selvfølgelig. Det er jo hjemmebanen, så man føler sig måske lidt mere sikker, end man gør en eller anden ukendt hal i Frankrig, hvor man ikke har været før. Så ja, absolut. Betyder det meget, om der er publikum eller ikke? Altså, publikum gør faktisk en stor del af kampen, altså jo mere tryk der er på, jo mere kæmper man ligesom, det giver lidt momentum og sådan lidt, når folk de står og skriger og råber lidt, så det synes jeg klart. Ja. Når man spiller kampe, er der så meget forskel, når I kommer rundt i hallerne? Synes I, er der nogle haller, I synes, der er svære at spille i frem for andre? Ja, der, altså det er både, altså, der, selvom du kan spille en stor hal, f.eks. Sønderjyske, hvor der er mega tryk på, der står publikum, eller Sønderjyskes fans lige bagved, man kan ikke høre noget som helst. Og så kan du komme til Gentofte i Unibet-hal, hvor der er 150 tilskuere, der bare, altså du kan høre, når der er møtrik, der falder på jorden, jo. Det er også lidt kedeligt. Så det, ja, det er lidt blandet. Så det gør derfor, at man nogle gange taber det på papiret lette kampe på udebanen. Ja. Hvilken hal kan I bedst lide at spille i, når man lander sådan? Hvor er der bedst stemning, og hvor er de bedste oplevelser? Det må nok være nede i Vojens, må det, ikke? Det er svært at sige for mig, for jeg fik debut i Frankrig, men jeg også spillet med ungdomslandshold, så jeg har ikke spillet mod sådan et stort publikum. Med et landshold endnu. Men der var gang i den, da vi var i Frankrig i kamp nummer 2 i Mechef, tror jeg det hed. Der var tryk på. Hvor I vinder i dag? Ja, for fanden. Vi skal vinde. Med 10 mål? Nej, det gør vi ikke. Det er nogle hurtige drenge, og jeg tror, at de har spillet sammen i noget tid. Vi er et rimelig nyt sammensat hold. Hårdt.